sætte den i gang? Ja, det er fint. Fordi så vil jeg lige vise, hvor meget der skal være tilbage. Så du kan se det. Jeg prøver lige der. Ja. Kan man ikke se det nu? Jo. Det tror jeg. Jo, nu er den fin. Og så tager jeg så den her og lægger der. Og så viser jeg det først med fladhammer. Ja, det kan man godt. Og så når den har fået fat der, bare kører løs. Sådan. Så jeg lige vise. Ja. Ej, ikke så tæt på. Og så. Åh. Er du med nu? Ja. Det er så lige, man skal gøre den her i. Er det fint? Ja. Det var jo det. Den her omgang. Skal vi lave mere? Er den fin? Ja.